To mand på kanten. Ved Ja, muren. lige der, ikke? Den der. Ja, jo. Pis. Øj. De bliver da presset. Og de ikke... Ja, granater. Jeg har ikke nogen. Til højre. No! Ja, det overlevede de desværre på. Ærgerligt. Ja. Den anden var her. Han er ved træet. Lige Ja, jeg ser ham, ja. Masser af tid, Nielsen. Ja. Masser af tid. Er han i zonen? Det er han da ikke, vel? 2 sekunder. Ej, det er han ikke. Skal jeg tage ham? Prøv. Det ligner bare overhovedet ikke, du ramte på min skærm, vil jeg sige.